Velkommen til denne anden film i rækken om fysik for STX-studerende. Mit navn er Kasper Kofod Jungdal, jeg er fra Gefion Gymnasium, og i dag skal det handle om astronomi. Det er den anden film i astronomirækken. Og det skal handle om i dag inden for astronomien, det er det vi kalder for det kosmologiske princip. Så det er nogle grundantagelser i forhold til, hvordan ser universet ud, og det ligger til grund for Big Bang-teorien, som jeg vil komme ind på bagefter. Hvordan har universet udviklet sig siden tidernes morgen? Så vil jeg komme ind på dynamiske stjerner, så hvordan ser stjerner ud, hvordan lever stjerner, hvad er deres levecyklus, hvordan dør de, hvordan uddør stjerner, hvordan starter de op. Så det er det, der ligger i dynamiske stjerner. Og endelig vil jeg komme ind på grundstoffernes dannelse, hvor vi snakker om, hvordan vi får dannet de tungere metaller, hvordan vi får dannet de forskellige grundstoffer. Vi starter med at gå herover og tale om det kosmologiske princip. Grundantagelsen i det kosmologiske princip, det er, at universet er homogent og isotropt. Og hvad det dækker over, skal jeg nok komme ind på om et øjeblik. Først da skal vi lige forstå, hvad er det, vi ser på det her billede. Det her billede, det er en illustration af, hvordan universet ser ud på meget, meget stor skala. Så hver enkelte lille pixel, hver enkelte lille farve, I ser i det her billede, er en galakse, er en hel galakse i sig selv. Som I kan se, så er der nogle områder, hvor galakserne de samler sig, og der vil være nogle områder, hvor der er relativt ubeboet, hvor der ikke er særlig mange galakser at spore. Så galakserne samler sig i det, vi kalder galaksehober, som er de her samlinger af galakser, vi finder i de meget lyse områder. Når vi nu siger, at der i det kosmologiske princip ligger, at universet er homogent og isotrop, så gælder det kun på stor skala. Men hvad er homogenitet og hvad er isotropi? Så det, at universet er homogent, det betyder, at universet er ensartet. Det betyder, at densiteten er ens, og man finder de samme objekter overalt i universet. Så det vil sige, at densiteten i den firkant, jeg kan tegne ind med den røde laser her, skal være den samme, som den er i den firkant herover. Og de fleste af jer kan jo nok se, at hvis jeg tegner en lille firkant, der dækker over det mørke område her, og en lille firkant, der dækker over det meget lyse område her, jamen så er densiteten ikke den samme. Derfor gælder princippet om homogenitet, om at universet er homogent, kun for meget store strukturer, hvor man inddrager en stor del af universet. Og vi taler om i omegnen af hver side af den firkant, jeg tegner nu, er cirka 1 milliard lysår. Det, der ligger i universet isotropt, det er, at det er ens i alle retninger. Så hvis jeg for eksempel er en galakse, der ligger ved den her plet her, og jeg kigger i den retning af lyset her, eller i den retning af lyset her, eller i den retning af lyset her, jamen så vil jeg finde de samme objekter i alle retninger. Så som sagt, hvis jeg er en galakse, der ligger ved den røde plet her, og jeg prøver at undersøge, jamen hvad er der i denne her retning, hvad er der i denne her retning, og hvad er der måske i denne her retning. Ja, men så vil jeg finde, at det er de samme objekter, de samme type objekter, jeg finder. Man kan sagtens se, at der er forskel på den galakse, der ligger her, og den galakse, der ligger her. Men det er det samme materiale, jeg vil finde langs denne her pil, som det vil være langs denne her pil og langs denne her pil. Det er ikke sådan, at der er masser af guld herover eller masser af tunge metaller herover i forhold til herover. Nej, der vil være en ens fordeling. Der vil være de samme materialer i alle retninger. Så det er det, der ligger i det kosmologiske princip, at universet er ens på store skala strukturer. Så nu vil jeg gå ned og tale lidt om Big Bang-teorien. Og jeg bruger normalt det her slide til mine elever og prøver at forklare sådan forskellige vigtige begivenheder i det meget, meget tidlige univers. Så man kan se det her som en slags tidslinje, hvor vi herover har inflationen, vi har det tidligste univers. Og den linje, jeg tegner ned langs her, hvor manden sidder, det er nogenlunde der, hvor vi er i dag. Og så er der to grafer, vi lige skal være klar over, to linjer.
op langs den her linje heroppe, der illustreres tidsskalaen. Så her der er vi nået ved 1 sekund efter Big Bang, her er 3 minutter, her er 300.000 år, her 1 milliard år og 15 milliarder år. Og denne her linje, vi har hernede, jamen den beskriver, hvad gennemsnitstemperaturen er i universet. Så her der har vi 10 i 10 grader Kelvin, her har vi 6000 grader Kelvin, her har vi 18 grader, og omkring det vi har i dag, hvor vi er nede på 2,3 grader Kelvin cirka. Der er nogle vigtige begivenheder, som sagt, der ligger, og 3 minutters linjen for universet ligger her, så man skal tænke på, at denne her del af universet, der er heroppe, fylder selvfølgelig meget mere, men er bare blevet trykket sammen for at gøre illustrationen nemmere at forstå. Der er som sagt 3 vigtige begivenheder, jeg synes, jeg vil tage frem. Noget man lige kan nævne, inden vi tager de her 3, der er legnet op, det er, at der i det meget tidlige univers er så ekstremt varmt, at partikler, som vi kender det i dag, ikke kan eksistere. Så det, vi har her i det meget tidlige univers, det er en plasma af kvarker og glyoner, hvor temperaturen er så høj, at faststof, altså partikler som protoner og neutroner, ikke eksisterer. Det, der så sker, er, i takt med, at universet udvider sig, og temperaturen går ned, det kan man følge på grafen dernede, jamen så sker der det, at kvarker nu kan sætte sig sammen og danne baryoner. Og baryoner, det er det, vi kalder for protoner og neutroner. Så temperaturen bliver nu så lav, at de 3 kvarker, der sidder inde i en proton eller i en neutron, nu kan sidde sammen uden at være adskilt. Og den periode kalder vi for baryogenese. Og det sker ganske kort efter Big Bang. Det næste, der sker, det er cirka efter en 8 minutter, hvor temperaturen nu bliver lav nok til, at de her neutroner og protoner, som vi fik samlet i det tidlige univers, nu kan gå sammen og sidde sammen. Så det, der er illustreret ved de små røde, blå, der er for eksempel en der, en der, en der, det illustrerer den proces, eller den tid i det tidlige univers, vi kalder for nukleonsyntesen. Det er der, hvor protoner og neutronerne, de kan sætte sig sammen og danne atomkerner. Så temperaturen er nu lav nok til, at vi har atomkerner, men vi har endnu ikke fået sat vores elektroner fast i vores skaller udenom. Og der går faktisk helt op til 300.000 år, før at den periode, hvor elektronerne kan sidde fast omkring atomkernen, kan forekomme. Og det skyldes simpelthen temperaturen, at temperaturen skal være lav nok til, at elektronerne de kan sidde fast omkring atomkernen. Og det er en meget vigtig begivenhed, fordi at det her tidsrum, det er det, vi kalder for rekombination. Det er der, hvor at atomet, at protonen og elektronen, de rekombinerer og går sammen. Og universet bliver faktisk gennemsigtigt på det her tidspunkt, fordi at alle fotoner nu kan frigives. Det hele er ikke en stor plasma, men elektronerne bliver sat fast rundt om kernerne, og vi får frigivet fotonerne. Så når man i dag ser ud i universet, så er det længst ude i universet, man kan se. Det er den periode her, hvor at elektronerne sætter sig fast rundt om kernen. Og det er også det, vi kalder for den kosmiske mikrobølgebaggrundsstråling. Men det er en anden snak. Så nu har jeg nævnt sådan 3 vigtige perioder i forhold til Big Bang-teorien. Altså vi har det her med, at universet er en lille klump samlet i noget på størrelse med en golfbold og udvider sig til det her ekstremt store univers, som vi har i dag.